Velkommen til igen. Vi har jo besøg i dag af ikke mindre end Lars Rante. Ja. Og jeg ved, hvem han er, men det tror jeg også, der er rigtig mange andre, der gør. Ja, altså kan jeg lige sige det. Jeg er et menneske. Udover at være hobbyguitarist, så laver jeg også skuespil. Det kan være, at nogle af jer har set mig i nogle forskellige ting. Så er den ligesom begravet. Fuldstændig. Jeg er skuespiller, det er ikke det, vi skal snakke om i dag, Peter. Nej, vi skal netop snakke om fede guitar. Og vi skal snakke om fede vintage guitar. Og det er i hvert fald noget, som jeg interesserer mig sindssygt meget for. Og i den egenskab har Peter været så sød at invitere mig herind i, kan man vel kalde det, en form for Danmarks Mekka inden for vintage guitar. Og meget fine ord. Ja, og det her er den store kapacitet. Hvis man vil vide noget om vintage guitar, så er Peter Dobbelt manden, man kontakter. Se, nu bliver det pludselig en flot introduktion til dig. Ja, ja, ja. Det må jeg sige. Kan så lige være, at jeg fik fokus væk for mig selv? Ja, nå, men så siger jeg mange tak. Jo, ja, selv tak. Men, og god morgen eller god eftermiddag, eller god aften. Du har kaffe, jeg har vand. Fordi det er sparetider. Gin og tonic. Ja. Ej. Ja. Skål. Skål. Og velkommen til. Velkommen til. Lars, du er interesseret for musik. Det gør jeg, Peter. Rigtig meget. Ja, det gør jeg. Og hvad hedder det? Jeg mødte en amerikansk skuespiller for noget tid siden, som sagde, at skuespillere er i virkeligheden bare frustrerede musikere. Er det rigtigt? Ja. Jeg tror, alle skuespillere går med en drøm om at være musiker inde i maven. Og alle journalister er i virkeligheden frustrerede skuespillere, som bare har drømt om, at de kunne blive skuespillere, så bliver de journalister. Og musikere, de er bare frustrerede, tænker jeg. Så derfor skal de have noget at... Derfor skal de have noget at spille på. Så nej, men jeg har altid interesseret mig for musik, helt fra barnsben af, og det har altid været en del af mit liv. Jeg spillede lidt trommer, da jeg var lille og sådan noget. Og så, da jeg blev 16 år gammel, så... For jeg var hiphopper som ung, og dansede rigtig meget, og så... Pludselig hørte jeg Thin Lizzy. Jeg kom over hos min ven. Vi var blevet 16 år og havde prøvet at ryge joints og sådan noget. Og så satte han en Thin Lizzy-plade på. Og så var jeg fuldstændig totalt solgt. Phil Liner der, han ramte et eller andet i mig. Det var som om, at han var den der storebror, jeg aldrig havde haft. Så der kom der sådan pludselig en kærlighed til musikken. Og i den forbindelse, der Jacques, som var min kammerat, som spillede, han gik på sig an i, og han havde så en guitar, så fandt han ud af, at man kunne sidde og spille basgangen til Dancing in the Moonlight. Ja. Og så sådan, dun, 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 dun. Og så prøvede jeg også, og så var sådan, hold kæft, gud, altså, jeg kan høre, og så kan jeg finde tonerne, og så, du ved, så gik der ikke så lang tid, så anskaffede man en guitar inden for O. Jensen i gamle dage. Hvor var det for en? Ja, det var sgu en gammel Yamaha. Nå. Sådan en Epiform, det var faktisk en Epiform. Nå. Akustisk. Og så sad jeg ligesom alle andre hjemme på drengeværelset og lyttede til plader og prøvede at finde ud af, og gik på biblioteket over i Åbenplanen og fandt musikbøger og prøvede at lære nogle akkorder og sådan noget. Og så har musikken ligesom bare været, for mig er det jo en hobby. Men den har ligesom... Men er det ikke meget godt at have som hobby, når man har fri fra arbejde og laver noget andet? Sindssygt mange, jeg elsker det. Det er, som ikke har noget med... Som ikke har noget med at stå foran kamera og sige replikker. Så musikken er ligesom bare en følgesvend i mit liv. Og det har så bragt mig videre til, at... Så har man jo nogle guitarer, og så har man nogle guitarer, som er lidt bedre. Og så pludselig hører man en guitar, som er rigtig god. Og måden, jeg lærte dig at kende på, var faktisk, at jeg ville finde mig en god akustisk guitar. Ja. Og så på min jagt i det, så kom jeg, så fik jeg hørt en god Martin-gitar. Det havde jeg aldrig hørt. Og der var sådan en, der var en verden, der åbnede sig for mig. Jeg tænkte sådan, hold kæft mand, kan det instrument lyde så godt? Altså jeg kunne nærmest ikke forstå det. Eller tænkte, der er et eller andet. Altså så high fidelity og så lækkert. Og i den forbindelse mødte jeg så dig i den butik, du arbejdede i gamle dage, som havde med akustiske guitar at gøre. Og der begyndte du så at fortælle mig om de her gamle guitarer, og vi begyndte at interessere og snakke om det der med, med hvad er en fed guitar, og jeg ville gerne have
en gammel tele og sådan noget, og så snakkede vi om det, og så var det ligesom om, at der er så pludselig, og jeg har altid interesseret mig for gamle ting, jeg har også gamle ure, og jeg interesserer mig for vintage, altså jeg synes simpelthen, at tingene, der blev lavet i gamle dage, det har en anden feeling og en anden vibe. Det har det helt sikkert. Det er det. Og da du så begyndte at præsentere de her mega fede gamle guitarer for mig, med den mojo, det har, den lyd og den historie, du kunne fortælle omkring, hvor fanden kommer instrumenterne fra, hvad er det for noget træ, det er blevet bygget af, den gamle Fullerton-fabrik i Californien, som hedder Fender, og Gibson-fabrikken, og din kærlighed til det, det gjorde bare, at så fik guitarerne fik pludselig en kæmpe historie, det blev en fortælling. Instrumenterne blev ikke bare et eller andet, der var lavet, det blev noget, der var lavet der af de mennesker med de bagtanker, og det var talt lige ind i min historie, altså som barn ville jeg være arkeolog, så jeg har sådan en fascination af gamle dage, og der var det så vintage instrumenter, ligesom ramte rigtig, rent ind i hjertet. At de så lyder fantastisk og alt det her, det er så en anden historie. Jo, jo. Så det kan man sige er den korte version til, hvorfor jeg sidder her i dag og har investeret i nogle gamle guitarer. Mm-hmm. Men Lars, nu skal vi jo snakke om nogle af de instrumenter, du har med. Ja, det skal vi. Du har og en forstærker, ja, som er som helt klart en af mine favoritforstærker. Ja. Og det er altså ikke, fordi du har den. Det er virkelig en fed an. Ja. Men Lars har jo taget en 61'er-strat med i dag. Det har jeg. Og en rigtig fin forstærker fra Fender også, som kaldes en Tweed Deluxe. Yes. Jeg henter lige gitaren, Peter, fordi det bliver sådan underligt at skulle sidde og snakke om noget, der ikke er her. Så den henter jeg nu. Der er den jo, Lars. Det er den nemlig. Det er jo en meget, meget fin guitar, hvis jeg siger. 1961 slapboard Fender Stratocaster. Det er nemlig fuldstændig korrekt. Ja, jeg har nemlig lært noget af dig. Det er en sindssygt fed guitar. Altså, den har... Vi kan snart specifikationer... Ja, men det er mere, hvorfor lige den tiltaler dig? Men altså, det korte og lange er, hvis man spiller guitar og ikke er en guitarist. Jeg er jo ikke på den måde en professionel guitarist, der har fået en eller anden lyd og en sound, som jeg ligesom, som er min sound. Så jeg kan jo sådan helt amatøragtigt bare tænke, åh, sådan en vil jeg også have, den er fed. Og sådan, ja. Men det er klart, at Straten er jo, Stratocasteren er jo ligesom en af de mest legendariske guitarer. Det må man sige, det kan man ikke komme ud om. Den er den, måske den smukkeste, en af den smukkeste elektriske guitar på en eller anden måde. Den er, og så er den jo omgæret af så meget historie med de store guitarister, der har spillet på den. Ved du hvad, grund, altså det er sjovt nu med Straten, ikke bare lige for at få den ind, ikke? Mm. Altså, hvis du beder en random person om, og der ikke har noget forstand på guitar, eller sådan elektrisk guitar. Hvordan ser en elektrisk guitar ud? Og du skal bare tegne den. Ja. Så vil de 9 ud af 10 gange tegne, eller prøve at tegne en Stratform. Ja. Og det fortæller jo bare alt om, at man kan sige, at den har ligesom sat sit mærke. Ikke? Ja, ja, det er en helt sindssygt legendarisk guitar. Den her guitar, den var så heldig at være gennem dig for nogle år siden. Og den har så været en fast bestanddel af mit liv siden. Den her, det er jo en 100% original guitar. Det er sådan, når man køber vintage instrumenter, også ud fra et samlerperspektiv, så er det enormt vigtigt, at guitarerne er 100% originale. Det betyder ikke, at de lyder federe, fordi man kan have guitarer, som ikke er 100% original, som kan lyde røvfedt, og det handler også om, hvem der spiller på dem. Men når du køber og bruger penge på dyre guitarer, så er det enormt vigtigt, at gitaren har total originalitet. Det vil sige, at al elektronikken skal være urørt. Man skal vide, man skal kunne se, at der er nogle forskellige indikationer for, at hals og krop er født sammen. Der skal ikke være skiftet. De callen her, det skal være originale tuner, dit og dat. Men den her guitar... Men hvorfor, det er jo det, fordi det er jo sjovt, at du kommer ind på dem. Hvorfor, det er jo vigtigt for dig, ikke? Det er vigtigt for mig. Altså, det er vigtigt for mig, fordi jeg har givet nogle penge for den. Mm-hmm. Og når jeg engang er en gammel idiot, der skal væk herfra, så har den her guitar, skal den her guitar videre forhåbentlig til en rigtig fed guitarist. Og så skal den... Jamen, det er jo også rart at vide, at man har noget, som... Det er jo altid nemmere at sælge, når det er noget, det er klart, at der er straight. Det er sådan ligesom, hvis du køber god kunst eller veteranbiler. Så kan du få lov til at have den, og hvis du passer på den, så har den højst sandsynligt samme værdi, eller måske er den blevet mere værd, når man er blevet en gammel dreng.
Og det er jo også meget fedt, at man kan købe noget, som er røvfedt at have. Man må gerne spille på det, man må gerne bruge det, men at det også har en eller anden form for værdi. Men det er ikke sådan, jeg har tænkt, men jeg er bare forelsket i det gamle. Men det er derfor, at originalitet af vintage-instrumenter er ekstremt vigtigt. Det sekund, der er blevet pillet ved den, der er klippet wire over, så aner du pludselig ikke, hvad fanden kan der være sat nye pick-upper i, kan det være en helt anden hals, og så er det et helt andet game. Sådan er det bare. Og derfor så er det enormt vigtigt, når man køber sådan en her, at det er en historik være, på den også. Det er også en historik. Hvor kommer den fra? Og at den bliver verificeret som værende 100% original. Og når man køber hos dig, så følger der jo en certifikat med, som fortæller, at gitaren er 100% original. Og er den ikke, hvis det er et eller andet sindssygt årsag, skulle vise, at den ikke var, så får man sine penge tilbage. Så på den måde er det ligesom ud af verden. Men så er der, hvad kan vi snakke om? Den her, det er jo en 61'er. Det er jo en 61'er. Det er en præ-CBS. Godt guitar. Ja, jeg tager den for dig. Kan du mærke det? Den her synes jeg faktisk er lidt fed. Det er jo igen, fordi når vi snakker om præ-CBS-strætter, igen, men de der genkendeligheder. Nu har du også set nogle af de andre, jeg har haft. Ja. Og når du ser, når vi snakker originalt, så er det jo virkelig sjovt at se, hvor meget at det går igen. Jeg havde en inde på et tidspunkt, hvor du sagde, kæft, den ligner jo fuldstændig min. Ja. Og ved du hvad? Det gør den. Fordi der er netop de der genkendeligheder, ja, som gør, at det er jo det, der er det fede ved her original. Når man ser så meget original, hvor meget der går igen. Ja. Og det er jo netop lige præcis det, der handler om. Så kan man sige, det der, det er forkert. Selvom i de gamle dage, hvor man ikke var så mange på fabrikken, så havde de stadigvæk deres rutiner, hvordan de lavede hvad. Og det er jo så sjovt at se. Mm. Ikke? At de, selvom de kan lyde forskelligt selvfølgelig, jamen, så er der i de årgange, der er bare de der genkendeligheder, at der skifter det til det, og der kommer det. Ja. Og du kan også se børsten på din her, ikke? Jamen, den er jo det der rødlige også. Ja, og det er meget sort her og rød her. Ja, mere rødlig i start 61, eller i 61 for eksempel. Ikke? Ja. Så, men ellers så, jamen, hvad kan vi sige her? Igen, en god vægt. Slapboard, som vi har snakket om. Og så synes jeg faktisk lige præcis med den her, det er altså yderst sjældent, at man ser det, men prøv lige at se det her palisander, der er her, hvor det der grain, der sidder i her, hvor meget struktur der er i den altså. Det er helt overdrevet. Ja, den er sindssygt fed. Så er den sund også, ja, ja. Jommerne. Og det, der også typisk er, Fender, ja, back in the days, de bruger jo silhouette pickguards. Og hvad sker der med en silhouette pickguard? Den skrunker sammen med tiden. Og under pladen, eller under slagpladen, der har du en metalplade. Og når en metalplade og så en silhuet, de er sat sammen med selvfølgelig en skrue, de trækker sig og bevæger sig. Og det er faktisk helt til hest på Jazzmaster, jeg har, men det kommer senere. Men så sker der faktisk typisk det der med, at den knækker flere. Ja, ja. Og her også sådan tippen hernede ved slagpladen. Og det er faktisk et helt normalt, og det er fordi, at skruerne, de sidder helt spændt ned, og der sidder jo en metalplade bagved, og de to ting, de arbejder jo, de kan jo ikke arbejde sammen. Altså, sådan en metalplade, den udvider sig jo ikke, men det, okay, ja. Det gør slagpladen jo, så de krydder skam, og så knækker den, ikke? Og det er også derfor, hvis man skal tjekke sådan en guitar i dag, når man sætter skruerne i igen, så skal de bare lige ned og ramme, man skal ikke spænde dem helt vildt, for så kan den arbejde lidt. Okay. Men ja, men ellers er den jo, ja, det er jo en original guitar. Og så har den jo det der slapboard, og det ved, det er jo sikkert en del, der ved, hvad er, men det er betydet. Ja, det er bare, den har varme, det siger man jo. Altså, jeg synes jo igen, det er jo smag, altså, det kommer ind på også. Rosewood, ikke? Jo, den har jo selvfølgelig et tykkere lag, Rosewood, men det der med, at der er nogen, der siger, men det vil de have frem for en senere 62'er eller 63-64, men igen, det er jo smagsag. Det hele lyder godt, men jeg tror også, det handler lige så meget om, hvordan krop og hals. Hvordan er det sat sammen det hele? Ja. Fordi det er jo i gitaren i sin helhed, der skal lyde fedt. Ja. Og det gør den der jo. Men ja, slapboard selvfølgelig. Skal vi prøve at sætte den til en gang og høre, det synes jeg. Hvordan den lyder? Ja. Ja, og så har den jo, Peter, så har du den her forstærker. Ja. Som er, nu har, og det fede ved sådan en gammel stærker, at man kan bare sætte sin kaffe på den. Fuldstændig ligegyldigt. Fuldstændig ligegyldigt. Det er jo en Fender. Det er jo en 54'er, ikke? Jo, det er det. En 1954. 53.
Er det en 53? Det bliver jeg sgu da i tvivl. Jeg kan ikke huske det. Det er en 53. Nej, er det ikke en 54? 53. Du har solgt den til mig som en 53. Jamen, det er en 93. Det er en 53. Det er den sikkert, tager jeg kan ikke huske det. Den tager vi bagefter. Bagefter. Nej, det kan faktisk 54, godt være. Det er bare, fordi jeg har haft så mange af dem, jeg kan ikke huske. Ja, det er fint. Det er også ligegyldigt. Men det er en, det er en Fender Deluxe Tweed 5C3 White Panel. Og White Panel betyder, at den har ikke TV, den er bred. Ja, men de starter jo med, helt tilbage, med TV Panel. Efter TV Panel i 1953, der stopper de med TV Panel og går over til White Panel. Og det er en White Panel, hvor den er bred. Og så i 55, så bliver det så til Narrow Panel, hvor den er, fronten er smallere her, og kabinetterne bliver lidt større. Og det sker i 1955. Så det der, det er en 5C3, som du siger, fra 53. Super. Og den lyder jo hammerende godt. Og det er jo, for lige hurtigt introducere en Deluxe Tweed, den er jo blevet en legendarisk amp. Der er jo rigtig, rigtig mange, ja, store musikere, verdenskendte stjerner, og der har jo brugt dem i studiet til at crank dem helt op, og så har du verdens fedeste overdrive, ikke? Altså, det, efter min optik, og det er jo Jensen, højtaler, der sidder i. Ja. Som, ja, det lyder simpelthen så vanvittigt altså, godt. Altså, jeg cranker den jo ikke så meget hjemme i lejligheden. Nej, men du ved, hvordan den lyder, når du sætter den op. Med, og særlig med en Les Paul og sådan noget. Det er jo simpelthen det fedeste match. Ja, det har en god... Men det er en rigtig fin forstærker, og det er en Tweed Deluxe 5C3. Jamen, Lars, lad os prøve at høre, hvad din Tweed Deluxe kan. Ja, fra 53, Peter. Det er 53. Det er faktisk lige snydt og breaket, fordi Peter han blev en lille smule tvivl. Men det er slut... 53. Det næste CL står for december 53. Sådan. Det er så det, han ved, som jeg ikke ved en skid om. Men nu prøver jeg lige at lave sådan en lille en her. Så hører vi her. Ikke spillet, jeg gør lige ret slutende, men der kan man godt fornemme lidt af den der Steve Way bluesy, varme tone, den har. Så det er sådan, den lyder, og den kan man sidde og hygge sig med. Den kan man så bare sidde og bare hygge sig med. Ja, det lyder godt. Kan du lave? Prøv igen. Sådan at når siluiden den har trukket sig sammen igennem mange år, så kan man faktisk, som sagt, Fender de lancerer jo først en 5-way switch i en Fender meget senere, mener det er 77. Men inden da, der er det jo kun trevejs, men fordi siluiden den skrynker sig sammen, så presser den jo på trevejs-switchen, og det gør, at man faktisk kan finde punktet, så du kan... Der. Ah. Altså Jimi Hendrix, han brugte jo en tændstik alt muligt. Ja, det er den så, der. Så du kan sagtens lave den. Du kan sagtens finde punktet, og du kan bruge den som femvejs. Jeg synes, den her bruger jeg tit. Den der. Det der mellemsted. Så der er ikke nogen grund til at sætte femvejs i?
Så. Ja. Jeg bruger aldrig den her nede så meget. Er det det? Nej, det er her. Nej, her. Der. Det er jo ham, der rimer på kartofler, har brugt den der indstilling meget. Blandt andet. Ja, han brugte den. Ja, han brugte blandt andet den, men ja. Nå, Mark Knopf. Mark Knopf og kartofler, han brugte det jo. Nå, det kan man godt høre. Det kan du nemlig. Gud, det kan jeg faktisk godt høre. Ja. Det er jo, jeg sidder altid og tænker, hvordan fanden havde den lyd, men det er sgu den der nede. Jamen. Fedt, mand. Nå, nå, det vidste jeg ikke, så lærte jeg noget nyt i dag. Ja, men, det er en fed guitar. Den er kraftedeme. Men du har også brugt den meget, siden du købte den, kan jeg se. Der er der sved. Og ja, ja. Det er fedt. Ja, det er pissefedt. Og så har den jo lidt playwear, som man siger. Ikke? Den har lidt patina, det og det må selv de rige vende på. Prøv at se her. Også, den er flot her, ikke? Ja. Super smuk. Ja, det er en fed spade, mand. Kæft, jeg er glad for den. Og den... Og jeg føler mig super privilegeret, at jeg kan få lov til at spille på sådan en gammel guitar, som var der før, der var noget, der hed Beatles og Jimi Hendrix. Det er også sindssygt at tænke på, ikke? Den har simpelthen forladt fabrikken, da man stod og spillede sådan noget suppestar is i jakkesæt, sådan noget 50'er. Ja, men de lavede jo, altså, at der, du skulle bare se action på guitaren så engang. Ja, det var helt sindssygt. Ja. Men det var en helt anden spilleteknik. Men... Og de blev født med, var det dem, der blev nogle, med 13? Nogle 13'er kunne de sit komme med. Ja. Lars, jeg synes... En ting er, at nu har vi hørt, du spiller jo meget clean. Du kan godt lide at spille clean. Jeg er nået den alder, hvor jeg kan ikke holde ud og høre på distortion mere. Ej. Og det kan jeg godt. Nej, det kan du. Men, Thin Lizzy, men ja. Du kan ikke lide distortion. Jo, jeg kan godt. Nej, men jeg synes faktisk, vi lige skal snakke om dine forstærker hurtigt. Ja. Fordi som sagt, de er jo virkelig sought after, de forstærker, og det er det, fordi de lyder jo virkelig godt. Der er igen herr Leo. Herr Leo Fender, der har bygget den, ja. Ja. Nej, men altså igen, han gjorde noget rigtigt, og men sådan en forstærker der bliver cranket op. Ja. Det er efter min optik noget af det fedeste overdrive, ja, du kan fremskaffe. Og det er jo også, når man hører mange gamle plader og sådan noget, at det var det, man fandt ud af, hvad der skete med sådan en, når den blev... Når den fik noget overstyring. Og det synes jeg bare lige, vi skal høre, fordi det er jo en... Jeg synes, du skal gå og skrue på den, Peter. Okay. Så starter vi. Ja. Det lyder lidt rent, powerchord, den bliver rigtig fed med den. Det kan den også. Og noget som de, altså, eller noget som den også virkelig kan lide, det er en Les Paul i røven. Ja. Så kører vi. Ja, det er rigtigt. Og det er jo igen derfor, at den er altså en deluxe tweed. Igen en forstærker af alle mulige
producenter har prøvet at kopiere. Ja. Og det er ligesom dem, der gerne vil kopiere en path, pick up, ikke? Det ja. Kan jeg jo ikke lade så meget. Men det er rigtigt. Fender amsene med en Gibson der, det lyder fucking fedt. Altså. Det er helt det er helt magisk. Og du kan ikke. Nej. Gammel højtaler, og det, der er vigtigt med gamle amps, det er jo, at der sidder de originale træfure i. Ja, og hvad er det, Peter? Det er jo, altså, jamen, det er jo altså både power-træfuren, ikke? Og træfuren? Træfu. Træfu, ja. Og det, der er vigtigt, det er jo, at det er de originale træfure, der sidder i, og en højtaler. Det er jo det, fordi man kan jo godt skifte den, fordi mange af de der tweed amps, de kom jo slet ikke til Danmark. De stoppede jo med at producere tweed-forstærkerne i 1961. Og så vidt jeg husker, så Hagstrøm Musik, som fik distributionsledet af Fender, det var i 62. Og der var man jo gået i gang med at lave Brownface-serien. Så der har jo ikke været særlig mange, eller der har ikke været nogen tweed amps i her herhjemme. Nej. Det er og, også, når man kører en tweed, så skal man have... Ja, det er det, jeg skal sige, at der er det jo så, at når jeg sælger dem, så kan folk jo købe sådan en converter, en step-down, så du kan køre 110. Ja. Fordi at du kan sagtens skifte træfugen i den, men det forstærker ved at ændre karakter, så det er sindssygt vigtigt, at man køber sådan en converter, som jeg også sælger herinde, netop for at bevare originalitet. Fordi yes. Igen, det har noget at sige, og alle mine names, de går ud til Lars Vad, inden de bliver solgt og for at blive serviceret og sådan noget. Og der har vi mange snakker og sådan noget, og jeg skal ikke have nogen af de amps der, hvis de ikke har den originale træfru i, fordi det er blandt andet en afgørende del i lyden ja, okay, på forstærkeren. Ja. Og selvfølgelig højtaleren. Ja, klar. Og så skal det jo serviceres med nogle nye modstande og sådan nogle ting. Det er jo klart, det kan jo ikke holde evigt. Men, men den er jeg fandme glad for. Altså, ja. Den har noget. Fint forstærker, og det ser godt ud, det gamle tweet der, ikke? Ja, og grunden til, at det hedder tweet, det er jo, det er sådan noget. Ja, det er en tweet. Lacquer tweet. Ja. Der er jo lak på, faktisk. Ja, det kan man godt se. Ja, super fed amp. Den er jeg virkelig glad for. Altså, man kunne jo... Hvis man havde et stort sted og masser af penge, så kunne man jo godt tænke sig at have det hele. Ja, ja, men det er jo også det der problem med de amps, jeg har haft. Ikke? Jeg har simpelthen haft så mange af de der, ikke? Og du ved jo selv, de ja, altså, den lyder fedt. Og den lyder også fedt, ikke? Og det er jo det, der er med at spille guitar, det er jo... Ja. Du kan jo have enhver guitar til enhver til lejlighed. Ja. Du kan være i en eller anden følelsesmæssig tilstand, hvor du tænker, kæft, har jeg lyst til at spille på min akustiske dag. Eller i dag er det bare en Telecaster. Det er det eneste rigtige. Ja. Så kan du tage din Strat op, og så kan du bare slet ikke føle det. Og så kan du tage en Les Paul i hånden, eller en ES-330, eller hvad det nu er. Og så er det sådan, åh. Så men, hvert instrument er ligesom også forbundet med nogle modes, eller nogle sindstilstander, nogle følelser og sådan noget. Det er jo vildt fedt. Ja. Det derfor kan man ikke få nok. Men du må også indrømme, at de der er forstærker der er, du kan ikke, det er det fede. Det lyder mega fedt. Altså generelt altså, hele tweet-serien, ikke? Ja, jeg har jo haft mange modeller, ikke? Og det, ja. Altså, det er jo bare fedt. Og der sker et eller andet 50'er, og så, jamen det er fedt. Det er fedt. Ja. Alle, både Vibrolux og tweet-locks. Hvis man ikke har prøvet en tweet-forstærker, så skal man unde sig selv den oplevelse, og i hvert fald komme herind i guitarhunter, og så, ja, hvis der var nogen, der bliver stolt hurtigt, og så lige prøve at plukke en gammel guitar i og høre det. Det lyder røv fedt. Altså, det må man bare sige. Jeg prøver i hvert fald at bestræbe mig på at få dem hele tiden. Så det var min 1961 Fender Stratocaster slapboard med spaghetti logo. Det er også noget, jeg lærte at sige, ja, Peter. Men det var jo faktisk italienerne, der opfandt det. Spaghetti. Spaghetti. Altså logoet. Altså Leo, han ringede jo til Italien og sagde, hallo. Faktisk ej. Jeg håber, at I synes, det var interessant og spændende, og det ikke var for dumt at høre på. Men vi ses. Spaghetti. Faktisk er der ikke noget, der hedder det. Spaghetti. Det er jo noget, at faktisk, at altså spaghetti logo, ikke? Ja. Det er jo faktisk noget, man bare har, det er nettet, der har opfundet det. Men ja, man kalder det spaghetti logo i dag. Men det kalder man spaghetti logo, fordi det er skrevet med tyndt. Ja. Og lidt senere, og så, der transition. Transition. Bliver tykkere, og der er det der spaghetti, der ikke. De går, altså, de siger til italienerne, det der, det gider vi ikke. We have with the spaghetti logo. No, it's over. We cannot have. Det er rigtigt. Det var ikke helt til det. Nej, det skal være med det. Ja. Fedt, Peter. Vi ses. Lars, tusind tak, fordi du kiggede forbi min forretning med dine ting. Det var mere også, fordi det var meget fedt. Og hvad er det, der
der gør, at du er inden for det her. Og jeg synes, det er så fedt, at du gider at dele det med internettet. Lad os høre, hvad I synes om vores afsnit. Vi kan jo forbedre det fra gang til gang, så... Start med at høre en god guitarist ind. Altså, det er jo det, altså... Vi klipper det, der kommer... Nå, der kommer andre hænder. Nå, andre, du kan ikke se det, du kan ikke se det. Det er ligesom... det er jo heller ikke... Kid Creole. Det er heller ikke Kid Creole, der synger. Nej, det er det ikke. Meget gerne skrive i kommentarfeltet, hvad I synes om det, og så håber jeg, I kunne bruge det til noget, og I vil følge med til, i det næste afsnit også. Og tak til dig, Lars, og farvel derude. Vi ses.